Hej dansk kursist, og velkommen til Danish Matters. Jeg taler dansk til dig, fordi du har klikket på udtalekursus, pronunciation course, selvom det står på engelsk, så er de fleste af dem, der klikker på det her kursus, de er ret gode til dansk, og derfor taler jeg dansk til dig. If you don't understand that much Danish, please write to me, tina@danishmatters.dk, and I'll explain what I say in this video in English to you. Så fortsætter jeg på dansk. Det her kursus, det er et kursus for dem, som synes, at de har lært en hel del dansk, men de mangler måske lige at finjustere deres udtale. Måske ved de selv, hvad det er, der er galt. De ved selv, hvilke fejl det er, de laver. Det kan være, at du kender dine egne fejl, men det kan også være, at du gerne vil have min hjælp til at finde ud af, hvor er det, hvad er det, du kan høre, at danskerne siger det på en bestemt måde, men du kan ikke rigtig sige det, du ved ikke rigtig, hvordan du skal sige det samme som dem. Det er meget normalt, du er slet ikke alene, lige meget hvilken nationalitet du har, så har du sikkert noget, du kæmper med. Det har rigtig mange, du er ikke alene. Så hvis du gerne vil have det her kursus, så plejer det at være sådan, at vi arbejder sammen. Ofte er det her kursus alene, så du arbejder alene sammen med mig. Og vi snakker om, hvordan dit kursus skal være, og det betyder, at vi kan bruge bogmateriale, hvor der er øvelser i alt fra vokaler, alt fra vokaler til konsonanter, til det vi kalder stød, til alt muligt på dansk. Og vi arbejder sammen med det, så du bliver bedre til det. Vi kan også arbejde med dine input, det beder jeg faktisk ofte om, fordi det er jo dit liv, du skal ud og udtale dansk i. Så derfor vil jeg gerne have nogle input fra dig, noget du skriver ned, noget du tager med, noget du spørger om, så vi kan arbejde sammen, så du får den bedste udtale til dit liv her i Danmark. Hvis du gerne vil have det her kursus, så skriv til mig på tina@danishmatters.dk eller udfyld kontaktformularen. Jeg håber at se dig snart. Rigtig god fornøjelse med at lære mere dansk udtale.